Jenny, hvad er din reaktion på kampen i dag? Jamen først og fremmest fik vi en god og sikker sejr, og vi holder 0 i dag. Jeg synes, vi, altså for os betyder det jo også nu, at vi har anden plads, når vi kommer i Champions League. Så på den måde, så har vi sikret os en Champions League-plads. Og jeg synes egentlig, at vi langt hen ad vejen spiller en rigtig god kamp. Vi løber rigtig godt for hinanden, og vi får mange dybdeløb i dag, hvilket kommer til at splitte OB's forsvar langt hen ad vejen. Og så får vi sat nogle rigtig gode mål ind, synes jeg. Og i anden halvleg, der synes jeg igen, at vi kontrollerer kampen rigtig fint ved at holde godt i bolden. Og vi får ligesom spillet os ud af deres høje pres. Så jeg synes, vi spiller en fin kamp i dag. Og rent resultatmæssigt er det et fint resultat.